historie om en ung mand, der møder en tilbagetrukket munk. Hovedpersonen i bogen vil rigtig gerne finde hestenes budskab. Det er absolut ikke en hestebog. Det er en bog for alle mennesker. Det er i høj grad personlighedsudvikling. Hej, mit navn er Lisbeth Jensen. Jeg har oversat den her bog, Die Botschaft der Pferde, hestenes budskab, til dansk. Det er en bog af forfatteren Claus Ferdinand Hempfling, som er verdenskendt inden for sit utrolig specielle og unikke arbejde med heste. Det er en roman, der skildrer også nogle af de ting, Claus selv har følt eller oplevet i sin fortid. Jeg har brugt de sidste 2-3 år på at oversætte den utrolig grundigt. I sig selv er det en historie om en ung mand, der møder en meget tilbagetrukket munk oppe i Pyrenæerne i Spanien, og han møder de vilde heste i den spanske natur. Det, som jeg godt kan lide ved bogen, det er, at du kan slå op et hvilket som helst sted. Det er ligegyldigt, hvor du slår op i bogen, så er det super spændende, og du bliver nødt til at læse videre. Det handler om heste, men det handler om rigtig meget mere. Det er ikke en træningsbog. Den her munk, han kan noget helt specielt med sine heste og mediterer nærmest med dem. Og den unge mand, som er hovedpersonen i bogen, han vil rigtig gerne inde bagved og finde hestenes budskab. På en måde finde sandheden i tilværelsen, og han prøver at finde sig selv og finde sin egen vej. Det er Claus, der originalt har skrevet hestenes budskab på tysk, og det er 30 år siden. Han er meget, meget forud for sin tid. Måske vil mange mennesker endda forstå bogen og baggrunden af hele budskabet bedre i dag. Specielt også mere åbne for de dybe budskaber, som ligger gemt i den her bog. Så når jeg har læst den her bog, så stiller jeg mange flere spørgsmål ved alting, altså ved mig selv og ved de ting, jeg ser. Så man ændrer fuldstændig sit personlige perspektiv.